Jeg har efterhånden indset, at aldring det er noget, man ikke kan undgå. Aldring er naturligt, og det påvirker alle. Men det, man kan gøre, det er at vælge at hjælpe sin hud med at ældes bedre. Derfor er jeg super glad for, at L'Oreal Paris Men Expert er denne måneds sponsor på podcasten. De har netop lanceret deres Power Age linje der hjælper den moderne mand og laver hudprodukter, der får deres hud til at ældes bedre. 34 år skulle du gå, før jeg fandt ud af, hvor vigtig en god hudplejerutine er. Og L'Oreal Men Experts 3 -rutine med serum, øjencreme og fugtighedscreme er blevet en fast del af min aftenrutine, inden jeg går i seng. Så hvis du, mand, og gerne vil give din hud bedst mulige betingelser for allers godt, så vil jeg klart anbefale PowerAge for loyal Paris Men Expert. Okay. Okay. Ja. <laughs> Men altså, vi er jo sådan set så jeg tænker bare, at vi kører ud. Så Morten, velkommen til. Tak skal du have. Morten, hvordan går det? Det går godt. Det går godt. Tak for at du spørger. Ja, kan og tak du... for invitationen. Jamen selvfølgelig. Kan du kan du fortælle uh, folk der sidder derude og ser med os lidt lidt omkring, hvem uh, hvem er du? Vi er jo over i noget noget fitness. Vi er over i noget, uh, træning, ja. Mm. Jamen jeg er en uh, jysk gut på uh, 30 år. Er du jysk? Det kan jeg slet. Ja. Er det rigtigt? <laughs> <laughs> uh, fra Silkeborg oprindeligt og har uh, læst idræt i uh, Aalborg på Aalborg universitet og uh, i 2019 flyttede jeg til København for at blive uh, selvstændig personlig træner og har i dag mit eget øh, personlige træningscenter på Islands Brygge, mm. hvor jeg har min dagligdag. Mm. Og så er der noget, øh, der er noget content creator i der også har jeg lagt mærke til. Ja, jeg, øh, jeg vil sige, at øh, jeg tager mig selv og min forretning seriøst, og det med at lave content øh, virker til at starte med, som om at det er noget, man gør for sjov, og det er noget, man bruger sin fritid på, fordi man konsumerer meget content. Men når man driver en forretning, så er det jo en ret seriøs del. Mm. af din måde at få klienter og kunder og opmærksomhed mm. på. Så øh, jeg er all in på mm. content, og det har jeg været fra, inden jeg havde min forretning, faktisk. Okay. Altså, øhm, personlige træner, de har jo lidt samme ry som håndværkere. Ja. Altså, med, med det, der mener jeg selvfølgelig, at man, man, ved sgu ikke helt, om man kan stole på dem. Nej. Altså, hvordan er det at være... Fordi nu er du uddannet jo, og der er ja. mange personlige træner, som ikke rigtig er uddannet. Altså, profession. Altså, hvad er dine tanker omkring det? Øh, personlig træning har fået et øh, lille knæk her det seneste par år på, på tilliden, tror jeg. Og, øh, og det er fordi, at der er en eller anden form for, for hul i, at man egentlig, du, kunne øh, gå ud og sige, øh, jeg er personlig træner, lod vi køb, køb lidt træning med mig, online eller fysisk. Er det ikke beskyttet titel? Nej, lige præcis. Så øh, der er helt sikkert et, et hul i, at, at alle kan gøre det. Og det har folk så også misbrugt lidt, fordi at det hedder jo personlig træning og man kommer ikke kun til en personlig træner fordi at man ved at de ved noget om træning man kommer ofte til dem på grund af at man tror på at de den person kan lære en hvordan man taber sig hvordan man bliver stærkere eller hvordan man øh, får større muskler eller hvad end ens mål nu er mm. øh, så der er helt sikkert et hul i at at vi kan ikke øh, vi har ikke en måde at sådan alle på at okay vi har et et minimum hvis der er en, der hedder personlig træner Morten, eller Jesper, eller Ludvig, så ved vi, at han eller hun har minimum den her mængde uddannelse. Mm. Og hvordan, hvordan er din tilgang til, til træning generelt? Altså, de fleste mennesker kommer vel til dig og siger, jeg vil godt tabe mig. Altså Det er vel main priority for, for de fleste mennesker? Det kommer lidt an på, hvem det, det er, der, der kommer. Altså... Sådan online er det meget øh, dem, der gerne vil have større muskler. Det er lidt yngre. Min egen alder og yngre, der kommer. Øh, folk, der gerne vil have større muskler. Og folk, der er drenge og piger, som er lidt nye til træning og måske gerne vil lige øh, tage det skridt videre. Nu vil det gerne, nu må det gerne blive lidt mere seriøst. Altså, så er det sådan vanity, eller hvad? Ja. Yeah. Mm. Det kan man godt sige. Øh, Men er det ikke dem, der har sværest ved at holde fast i det? Altså, det har jeg bare hørt så meget om, det der med, at man... Så hvis man træner for at blive smuk, så, så er det sådan, så, er det sværer, så har man, har man en dårligere fastholdelsesgrad, end hvis ja. man gør det for at have det godt. Ja, men helt sikkert, men jeg tror, det er sådan, det starter. Du vil gerne træne, fordi du gerne vil se ud som, hvem end du har set i en eller anden film. Ja. Thor i, uh, Adventures. <laughs> ja, klassiker. Uh, ja. ham vil du gerne ligne, så det er derfor starter. Men så grunden til, at du bliver ved, er, fordi du forelsker dig på en eller anden måde. I følelsen, det giver dig at være nede at træne. I resultaterne, det giver dig. Og stille og roligt, så bliver du mere og mere seriøs. Mm. Og der kommer der enden et punkt, hvor at, øh, nogen frygter, de gør tingene lidt forkert, og vil gerne have en rigtig, rigtig god start, fordi de måske bliver... På TikTok er der mange skræmmevideoer, at det går galt i træningscenteret. Hvis øh, man kommer til at overstrække knæene i en benpres, eller... Hmm. Og det skal man være ret hypomobil for, at der sker noget slemt, så det skal man ikke nødvendigvis være så bange for. Nej. Æh, det, er, det er ikke så normalt, Sådan, vender ind af en af hvis der er sådan noget. den... Øh, den modsatte vej. Den, hvad jeg vil kalde den forkerte vej. Ja. Øhm, så der kommer nogen, der gerne vil have hjælp til at få en god start, men der kommer også dem, som er meget, der er gået ind i det selv, og bliver meget motiveret for det, og meget disciplineret, øh, og vil gerne øh, sikre sig, at det, de gør, er øh, det mest optimale, kan man godt kalde det. Mm. Ja. Hvis man nu sidder ud og, og godt vil i gang med at træne og blive sundere, hvordan... Hvordan får man så skabt nogle rutiner, der, der gør, at man rent faktisk bliver ved? Fordi jeg tror, at de fleste mennesker kan lægge sig til, at de starter, og så går der to uger, mm. og så, så, så er de stoppet igen. Ikke? Ja. Og så er der øh... halvanden måneds opsigelse for <laughs> ja, Og især lige nu her i starten af året. Ikke? Ja. Øhm, jeg tror, det vigtigste er at øh, være realistisk om, hvor man er og hvor man gerne vil hen. Og lade være med at gå fra 0 til 100. Så mm. være realistisk i, at jamen hvis du slet ikke styrketræner, så kan du ikke forvente, at du kan holde en træningsrutine, der hedder seks træningsdage mm. om ugen fra starten. Ja. Så der er ingen grund til at gå fra 0 træningsdage til 6 træningsdage. Så gå fra 0 til 2 træningsdage om ugen. Og når det bliver nemt at komme sted to gange, så øg den til 3. Mm. Og det samme med, hvis du er luddownen og tænker, at jeg burde nok lave en eller anden form for motion. Start med at gå, hvis du ikke laver noget overhovedet, så begynder at løbe eller gå flere skridt. Øh, hvor man måske hørt, at 10.000 skridt er, en, er et godt antal skridt at, at, at gå efter. Ja. Men det er jo altid relativt til, hvad du går i forvejen. Hvis mm. du går 11.000, så er 10.000 jo ikke øh, særlig god målestok. Men hvis du går 8.000, så kan 10.000 være den næste skridt. Men tværtimod, hvis du kun går 2.000 skridt om dagen, vil du sidde og lave podcast ja. hele dagen, ja. jamen så er 10.000 altså, en ret høj øgning af antal skridt og en stor ændring i din hverdag. Så sådan, man skal ikke gøre det for surt for sig selv? Nej, slet ikke. Det behøver slet ikke være, være surt at, at komme i gang og blive ved. Det er ligesom at, at eksponere det en lille smule af gangen. Mm. Så tag to til fire uger med én ting, og så skrul lidt op for volumen. Jeg synes bare, at der er sådan lidt det sadens ved sådan generelt alt i livet, men specielt også træning. Det er, at hvis man tvinger sig selv nogle gange til at gøre noget surt, så føles det som regel lidt bedre bagefter, mm -hmm. når man har gjort noget, der er ret surt. Jeg har jo selv dykket crossfit. Ja, det er rigtigt. Det føles rigtig surt. Det føles rigtig surt. <laughs> men men, men efter, efter hver træning, så føles det rigtig godt. Ja. Jeg stoppede på grund af en skade, jeg fik brok, ja. som mange jo får. Når de, og alle mulige andre skader Når de dyrker crossfit Fordi ja. jeg løfter for tungt Men jeg synes Det jeg så har fundet ud af nu med mig selv Det er at at træne øhm, Efter jeg er blevet mere forsigtig Efter den her skadet. Så jeg tager jeg for eksempel bare i fitness world Og så løfter jeg lidt vægte Og dyrker lidt cardio I 45 mm -hmm. minutter Og så er det det Og det har jeg fundet ud af At den sådan kan Den kan jeg sagtens holde 3-4 gange om ugen mm -hmm. Altså fordi det, sådan er, det er let for mig får en energidrik, eller du er sådan... Så der er sådan en, en, en treat derover, at ja. det behøver ikke at være så skide, så, så skide ubehageligt at træne. Nej. Men jeg vil så sige, at den følelse, jeg får bagefter, er ikke lige så fed, som da jeg dyrker CrossFit. Nej. Men, men der, det var også noget med, sådan, hvad du lægger i det, er jo også det, du får, får sådan ud af det, kan man sige. Men hvad vil jeg helst? Vil jeg helst, være sådan, vil jeg helst træne sikkert resten af mit liv, eller do CrossFit, fuldstændig, går fuldstændig bananas og få en masse skader, for så ikke at kunne træne. Så det er hele tiden ja. sådan give and take Der var øh, en underviser, der engang sagde til mig, at, og jeg synes, det var meget klogt egentlig, det, det at være personlig træner handler egentlig om at kunne læse mennesker, og mm. være god til mennesker helt generelt. Ja. Så hvis, den er jo helt oprigtig, den her følelse af, at når man virkelig har altså smadret sig selv, Jamen, så føler man, altså, oh, kæft, man. det var virkelig hårdt, så det må give meget. Mm. Og det var ikke altid sådan. Nej. The case. Nej. Så når du som persontræner måske ved, hvad klienten har brug for, så bruger du størstedelen af deres tid på det, og så færdiggør du ved at lave et eller andet, der føles, der ikke nødvendigvis giver mening, men her spiller du lidt på deres følelser af, at okay, hvis de laver en eller anden form for et lille workout. 10 minutters workout, hvor de er konstant i bevægelse i 10 minutter i den sidste del af timen her. Så går de derfra helt stark og ned og, fuck, tusind tak for en fed træning, men du har egentlig brugt ekstremt lidt tid bare på at skabe den der følelse af, at det var virkelig hårdt i dag. Mm. Og så har du brugt størstedelen af tiden på noget, der egentlig ikke føles lige så hårdt, men egentlig giver dig lidt bedre resultater ja. på det længere sigt. Mm. Hvordan, øh, hvordan oplever du, at det største vægttab det sker. Fordi det er, sådan, det er sådan en ting, jeg har med mig selv. Jeg kunne godt tænke mig, at du jeg er over 30, og kan godt ane, at min maveregion begynder sådan at bule en lille, lille smule ud. Den klassiske dadbot, mm. bil, bildæk, øh, dukker sådan stille og roligt op. Ikke? Og den har lettere ved at blive siddende. Ja. <laughs> hvordan skal jeg tabe mig? Ligesom alle mulige andre. Mm. Hvad er underskud. Det er bare det. Basically? Ja. Det er jo... Øh... Kan, jeg, kan jeg ikke træne mavefættet væk ved bare at lave en masse mavebøjninger? Nej, du kan træne dine mavemuskler, og ligesom at du kan træne dine biceps til at blive større, så kan du træne dine mavemuskler til at blive større. Hvis dine mavemuskler bliver større, så bliver de også ved højere fedtprocent mere tydelige. Mm. Men det ændrer måske ikke nødvendigvis på, at du har den samme mængde fedtmasse som før. Nej. Så derfor bliver du nødt til at, at sænke fedtmassen, hvis du gerne vil have den der lidt flade mave. Mm. Og det er så simpelt som at sige, s det lyder simpelt, men det betyder ikke, at det er nemt på ja. nogen måde. Og for nogen er det jo super svært, og for nogen er det det nemmeste i verden. Mm. Æ, så det, det, er jo ligesom for en, der er ekstremt tynd og har haft svært ved at tage på, jamen der er svaret også kalorieoverskud og mm. i langt de fleste, medmindre man har en eller anden form for sygdom eller lignende, men hvad, lad os antage, at det har man ikke. Hvad som dem, der, siger, at hvis jeg spiser mindre, så bliver jeg svimmel og besvimer? Altså, du ved, dem, der er sådan... Ja. Der er mange, der siger, at uh, jeg kan ikke stoppe med at jeg kan ikke spise mindre, fordi så får jeg det dårligt. Ja. <coughs> altså selvfølgelig, der er nogen, der har en eller anden form for sygdom, hvor det sådan, deres blodsukker eller et eller andet gør, at, at det sådan, ja. er sådan. Mm. Men jeg tænker, de fleste mennesker kan vel godt, altså, man kan jo godt gå en dag uden mad, uden der sker noget. Vel? Ja. Altså. Øhm, det er ikke, fordi det er gør mig mest i, men det er der øh, større vægttab har mærket. Mm. Men øh, ofte, så er, det, så er vi tilbage til, at man simpelthen går i et for stort kalorieunderskud for hurtigt. Mm. Så du stopper enten... Den klassiske er, at man bare stopper med at spise kulhydrater selvom der er intet vejen med kohlydrater. Mm. Øh, men det har fået sådan et, et dårligt rygte, af, at, at det er dem, der fæder. Men det er det ikke. Det er jo kalorieoverskuddet, ja. der federe. Mm. Øh, så det er klart, at hvis du lige pludselig fjerner en, en, et helt næringsstof fra din kost, jamen, så kommer du da til at kunne mærke det fra den ene dag til den anden. Ja eller i hvert fald i løbet af en uge, hvorimod, at, at hvis du spiser 3000 kalorier om dagen, og det er et kalorieoverskud på 500 kalorier, hvis du så går ned på 2700, så mærker du ikke den store ændring. Det kan godt være, at du stopper med at tage lidt på, men det er stadigvæk ikke den største ændring. Så stille og roligt, så begynder du at trappe stille og roligt ned, i stedet for, at du går fra 3000 kalorier til 1000 kalorier, hvilket man aldrig skal gøre. Mm. Jeg, øh, hvad hedder det... Jeg har selv begyndt på det. Jeg har lige fået taget en test øh, af sådan en speciallæge, der hedder Ulrik Jærpsted. Jeg ved ikke, om I kender ham. Nej. Han øh, arbejder inden for funktionel medicin, mm -hmm. og øh, funktionel medicin er jo, hvor du kan spise dig ud af lidelser, eller generelt kan få taget nogle tests og finde ud af, er der noget, du kan tåle, noget du ikke kan tåle, eller hvordan er, hvordan er din, krop, din tarmes bakterieflora, og hvad burde du spise for at styrke den, for eksempel, ja. ikke? Også fordi det er noget med, at tarmene er jo sådan et af de vigtigste organer, vi har. I med, at 80 af den dopamin, vi har i vores mm. krop, bliver skabt i tarmene. Det var noget, han sagde, hvor jeg var sådan, ja. wow. Og han kiggede så på mig, og så sagde han, men, jeg ved jo fra tidligere, der har du haft lidt problemer med lidt depression, og været lidt depressiv, sådan en depressiv tendens, så Efter de her test her, som, som du har fået lavet, der kan jeg rent faktisk se, det det måske giver ret god mening, fordi at for det første, så viste din afføringsprøve, viste, at du er mega glutenintolerant. Okay. Og hvor jeg var sådan... Altså, jeg har bare gået hele mit liv bare og fyret gluten ned, ikke? Ja. Altså, Mr. Pizza her, ikke? Ja. Og så tænkte jeg, okay, det var godt nok satans, ikke? Og det viste også, at mit uh, immunforsvar mit var i sådan en superhøjt beredskab. Mm. Altså, sådan... Øh, altså, det var... Øh, man kunne se på, øh, på afføringsprøven, at jeg havde mega mange antistoffer mod gluten, mit immunforsvar var sådan i ultrahøjt beredskab. Mm. Og det er jo nok fordi, at jeg blev ved med at kaste gluten ind i min krop, når den ikke kan lide det. Ja. Så immunforsvaret stikker fuldstændig af, hvilket gør, at man bliver træt og kan blive sådan depressiv og generelt sådan, have sådan svært ved at holde koncentration og sådan noget. Ikke? Så jeg fandt en måneds tid sådan, så stoppede jeg med at spise gluten og begyndte at... Altså jeg er sådan virkelig gået all in på sådan noget helse og biohacking her. Mm -hmm. øh, om morgenen. Ja. Øhm, for at øge den her forbrænding af fedt med noget de brune fedt eller et eller andet. Øhm, og siden da har jeg bare, du ved, efter jeg kom hjem fra arbejde, havde, havde, jeg altid en tendens, det var før det her, havde jeg en tendens til sådan at hvor jeg bare var sindssygt træt, altså det var en 4-5 tiden, og bare havde lyst til at falde i søvn. Mm -hmm. Jeg stopper gluten, begynder på det koldvandsbad, og lige pludselig så kommer jeg hjem, og så kan jeg stå og lave mad til mine unger, uden, ja. at, uden at føle, at jeg er i i søvn. Mm -hmm. Det er sådan ret vildt, hvad sådan nogle enkelte nogle ændringer i ens, ens krop kan gøre ja. og så, Jeg fandt ud af at der er noget jeg ikke kunne tåle Og jeg har gået og spist det hele mit liv Altså jeg har ikke stoppet med at spise gluten Jeg gider ikke være ekstrem omkring det Men nu har jeg gået og lavet sådan nogle tests For eksempel hvor jeg tog to uger Hvor jeg ikke rigtig spiste gluten Så var jeg hjemme hos min, min far Hvor vi fik pasta mm. Okay nu prøver jeg skulle lige at fyre noget pasta ned Og se, se hvad der sker ikke? Kommer hjem Har det egentlig fint Ligger mig til at sove Sover helvede Dagen efter jeg vågner har jeg ondt i hovedet ikke? Ja. hvor jeg bare sådan, jamen, altså, ja. det giver det giver jo, det giver jo god mening det her ikke? altså mm. sådan der er et eller andet min krop ikke kan lide det her altså nu skal jeg gevaldigt ned på øh, på gluten der vil jeg også sige altså hvis man har råd, og man mistænker dig eller andet så synes jeg bare man skal er altså, jo tidligere man kan få taget sådan en test i sit liv finde ud af om der er noget man ikke kan tåle altså sådan bestemt og her går det ind og her snakker du mere om hvad kan man sige hvis der er noget ubehag i kroppen eller hvis man Uf. synes at ens krop agere anderledes, end den måske burde. Det kan ikke passe, at jeg skal være så træt. Det kan ikke passe, at jeg ja. skal øh, have ondt i hovedet hver øh, evig dag, eller hvad end det måtte være. Ja, fordi alt var tækket af på mig. Jeg drikker ikke så meget. Jeg, mm. øh, du ved, jeg, jeg sover. sådan har sovet okay. Øh, spiser forholdsvis sundt, troede jeg. Mm. <laughs> øh, og træ, jeg træner tre, 3-4 gange om ugen. Ikke? Men stadig vildt træt. Ja. Og så fjerner jeg den ene ting, og så forsvinder den Altså, det er det er helt vildt. Men det er det meget øh, specifikt til dig, Ja. at du ikke kan tåle gluten, mm. men du, du øh, lappede det i dig. Ja, det er det. Lyder det til. Øh, hvor at det er en... Det er noget, der virker for dig, mm. hvor at selvom at du spiser garanteret ret sundt, du ja. vidste jo ikke, at du ikke kunne tåle gluten. Ja, vi kunne lige skaffe med mælk eller præcis. korn, eller ja, det var også også nu. Ja. Øh, hvad end det nu er. Så, så ændrer det ikke på sådan de fundamentale regler for, hvordan vi taber os. Fordi du hvis du gerne vil tabe dig, og du spiser gluten, så er det ikke nødvendigvis, så tabte du dig sandsynligvis ikke, fordi du stadigvæk spiste gluten. Du havde måske stadigvæk en, en dalende energi efter arbejde og, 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 så videre, ondt i hovedet, dårlig søvn eller hvad det var. Mm. Men hvis du lå et kalorieunderskud, så havde du stadigvæk tabt dig. Mm. Det sjove ved det, det var, at, øh, at, den her gluten her, den gjorde, at øh, jeg havde noget, der hed, som han betegnede. Det er så bare sådan en, en, ting i tarmen, man kan have noget, der hedder ligegodt. godt. Mm. Det vil sige, at sådan med de her lameller, der er nede i tarmene, de, øh, de bliver sådan porøse eller eller andet, så maden trækker ned i selve tarmens grundstruktur. Ja. Og det gør så, at tarmen er irriteret, og når tarmen er irriteret, så har den sværere ved at optage de næringsstoffer. Så den gjorde også, at jeg var... Øh, altså det kunne også en af grunde til, at jeg var træt af jeg rent faktisk, min tarm var ikke god nok til at optage den mad, mm. som jeg fyrede ned i den, fordi ja. den var irriteret på grund af, på grund af gluten, Men ja, så altså, det er jo rigtigt. Det er jo det det min case. Øh, men... Jeg synes også bare, du ved, det, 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 det er den her, jeg har sagt det før, det, det her med, at hvis man forestiller sig, at det, det, det er sådan, jeg ser vores kroppe. Hvis man forestiller sig, at man bliver født, og så kommer der en bilsælger over til en, og så siger han, den her bil, den er din nu, lille Morten, på, mm. øh, på en dag, øh, og det er den eneste bil, du kommer til at have resten af dit liv. Altså, det er jo lidt vores krop. Altså, mm. sådan, hvis man fik den bil, så vil man jo Altså for det første at finde ud af alt omkring hver en lille skrue, der er i den, så man ved, hvordan man kan fikse den. Hvad for en olie kan den godt lide? Hvad for en benzin kan den her type bil, som du har fået godt lide? Hvordan kører den bedst? Hvordan skal jeg bruge gearstangen? Alt sådan noget her. Ikke? Og det er jo det samme med vores krop. Altså sådan, Vi har jo alle sammen forskellige kroppe, så sådan super vigtigt at finde ud af, hvad får en til at altså sådan, fungere godt mm -hmm. som menneske. Fordi man, det gør jo også, at, at jeg kan leve nu resten af mit liv. Jeg tænker, shit, hvis jeg ikke har fået taget den der test her så kunne jeg jo måske leve. For det første, så, så vil jeg højst sandsynligvis leve kortere tid, fordi jeg indtil jeg blev 90 år gammel, spiste gluten mm. øh, i uanede mængder. Og øhm, det vil jo skære nogle. Altså, den stress vil skære nogle år af min krop. Mm. Det vil det unægteligt gøre, ikke? Øhm, for det andet, så nu kommer jeg så nok til at leve et liv, der forhåbentligvis er længere, men også. Altså, han har jo ikke bare om at leve lang tid. Det handler også om at leve lang tid. Og have det godt. Og have det godt, ikke? Og det er vel også en af grundene til, at du du hjælper folk, tænker jeg. Altså. Bestemt. Men her snakker du om, hvis den bil, du er blevet givet, piver, ja. hvor der, du, kan, du kan mærke, eller høre, eller fornemme, der er et eller andet, der ikke er rigtigt. Mm. Øh, det, jeg tror, mange, øh, der oplever, at de enten er meget oppustet, eller har ofte hovedpine. Altså, de her symptomer, som man ved, Altså det er, ikke, det er ikke noget, folk normalt har hver dag. Det er ikke noget, man skal have hver dag. Mm. Jamen, så er det, at man kan gå ind og tage de her tests. Men man må bare ikke tro, at det er det, der gør forskellen, om man kommer i mål med sit vægttab eller om det er det, der gør, at man ikke ser ud på den måde, mm. man, man gerne vil, eller man ikke er i den form, man gerne vil være osv. Øh, nu nævnte du selv med, med content, at jeg laver meget content, og, og det, jeg laver, er for at forsimple det så meget som muligt, mm. fordi mange ting her i verden er, er relativt lavpraktiske, mm. og, og du ved egentlig ikke, hvorfor du ikke kommer i mål, før du går all in på at finde ud af, hvad det er, øh, der gør, at man kommer i mål i første omgang. Så hvis du ikke tjekker alle the basics af, hvis du ikke sørger for, at du ligger i et kalorieunderskud, hvis du ikke sørger for, at du øh, er aktiv nok til at kunne tabe dig, mm. jamen så er der ingen andre dele, der gør, at, det er, at du ikke taber. Hvis de to kriterier, eller kalorieunderskuddet ikke er, er opfyldt, mm. så er der ikke rigtig så meget andet for de fleste, det er, som, øh, altså, som grund til det. Det er vel, hvis man gerne vil være stærkere, det er vel forholdsvis simpelt at blive stærkere. Hvis det er ens mål bare at blive, altså lad os sige at få det bedre med sin krop, mm. tabe sig lidt og at blive stærkere, altså du mentalt få det bedre, ja. Altså så er det vel ret få øvelser, man, man behøver at lave. Det vil være nogle, altså, nogle squats og nogle... Altså, du er i de store... Eller, hvad, hvad, hvad skal man ud i? Øh, jamen, øh, du har helt ret. Helt simpelt, så er det noget pres og træk til overkrop og underkrop. Mm. Så simpelt kan det, kan det gøres. Så squat vil være en presøvelse for for underkroppen, og en løft eller lægkøl kan være en, en træk for underkroppen. Pres til overkroppen kan være en brystpres eller skulderpres, og en trækøvelse kan være en pulldown eller row. Mm. Øhm, men hvis man så vil tone på en eller anden bestemt måde, så begynder det at blive nørklæde, ikke? Altså. Mm, Både og, altså det kommer an på, hvor, hvad er dit ø, udgangspunkt, og hvad er det, du, du gerne vil. Fordi jeg tror langt den her. Altså Arnold var jo ikke. Ø, den måde, han træner på, er jo slet ikke den måde, vi træner på i dag, Anders ja. Vi bruger stadigvæk nogle af øvelserne, og vi træner stadigvæk. Ø, han trænede hårdt dengang, og det var derfor, han blev så så skide stor sammen med lidt lidt snød. <laughs> lidt muskelbokser. <laughs> hvad hedder det? Men uanset om han har taget det videre eller ej, så var han blevet en, en muskuløs mand. Mm. Altså, øm, så det kan egentlig gøres ret simpelt, meget langt hen ad vejen, og det behøver ikke være så mange, man behøver ikke være så skide detaljeorienteret, og det er det, jeg tror folk... Øm, jeg tænker, det, oh, det er, det avanceret at begynde at træne, Ja, eller, eller det kan ikke passe, det er så simpelt. Mm. Jeg tror ofte, at folk ikke tror på, at det er så simpelt, som det egentlig er. Det, de bare ikke forstår, er, at det handler ikke om nødvendigvis det specifikke, de skal gøre. Det handler mere om, hvor lang tid, de skal gøre det. Og det er derfor, at de ikke rigtig kommer i gang. Det er fordi, at de får at vide, at det her, det tager måske et år, det du gerne vil opnå. Sådan, hold da kæft, jeg vil gerne opnå det inden for en måned. Og så søger man alle mulige andre veje og prøver på de diverse diæter og prøver på de diverse træningsprogrammer. Øh, som de ikke får de ønskede resultater af. Mm. Og, og tiden går jo alligevel. Så når det år er gået, hvor jeg sagde, at du kan nå dit mål om et år, jamen så står du stadig om et år og ikke har opnået noget som helst, fordi du har let efter den hurtigere måde at gøre det på. Mm. Så du kan enten bare vælge at indse, at gode ting tager tid, ting der er værd at have, og ting der er værd at, at, at opnå, det tager tid. Mm. Øh, og hvis du starter i dag, jamen så kommer du hurtigere, end hvis du starter om et år. Hvad nu hvis man sover dårligt? Altså, altså, det har vel rimelig stor betydning for restitution og sådan noget, ikke? Bestemt. Øh, hvis du sover dårligt, øh, hvis du sover dårligt, eller hvis du sover for lidt, tror jeg, er to lidt forskellige ting. Mm -hmm. øh, og begge ting har også nogle ret igen simple løsninger. Sover du for lidt, så bliver du nødt til at finde øh, en time eller to i døgnet, hvor du kan enten få dig en middagslur, mm. eller du bliver bare nødt til at gå tidligere i seng. Ja. Øh, og finde ud af det, eller acceptere, at der er en periode i dit liv måske, hvor du ikke sover så meget. Ja. Men du skal være velvidende om, at øh, du kan ikke blive ved med at sove kun 5 timer mm. om natten. Og så tror også, det er lidt individuelt, hvor meget søvn vi egentlig har brug for. Ja. Nogen kan godt kun fungere på, på syv timer måske, og nogen skal have tæt på ni timer. Ja. Det er sådan lidt en individuel ting. Ja, det finder man ud af. Det, ja. det er jo sjovt dermed at have det godt kropsligt efter at jeg begyndt på den her rejse for, for nogle år siden, og prøver at finde ud af, hvad er en på min egen krop? Altså, det er virkelig sådan en... en øhm, det er alle mulige små knep og tricks, man finder ud af omkring sig selv, hvordan man selv fungerer godt. Altså sådan træning og søvn og kost, og, og som så forhåbentligvis skaber noget mental velvære, der kan gøre, at man har overskud til at sætte sig ned og læse, som så skaber endnu mere mental velvære, ro og, st og mindre stress, som så gør, at man får endnu mere overskud til at træne. Altså det, er sådan, det hele det hænger sammen, ikke? altså sådan i ens liv, hvis man gerne hvis man gerne vil have det godt. Der er så mange ting, der sådan skal falde i hak, og der tror jeg også, der er mange der har sådan en tendens til at sige, at oh, det er alt for kompliceret, jeg fortsætter bare som jeg gør. med så spiller ja. PlayStation og spise sp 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 pizza hele dagen. Ikke? Jo. Øhm, hvordan hvordan får hvordan får du folk i gang, som sådan måske er sådan sted? og har svært ved at komme i gang. Hvordan, hvordan får man folk op stolen? Øhm, kan, kan du Kan du det, som personlig træner? Til en vis grad, men hvis folk ikke er... Jeg tror, øhm, folk derude skal mærke efter, om de er et sted i livet, hvor de er klar til at påtage sig en stor ændring af deres livsstil. Mm. For hvis, hvis det er en, der ikke træner, eller, eller gør noget aktivt, og lige pludselig gerne vil ligne to. Mm. Æh, ja. Den græske, nej ikke græske, nordiske gud ja. Æh, så, så bliver der nødt til at være noget Som er blevet spillet af en fra Australien ikke? Ja, Eller? det er lidt ondt okay. ja. Meget smuk mand Ja, er ja, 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 super smukt Næsten for smuk Lidt for god stemme <laughs> og, <nej. laughs> Vi tager nu af en tangent nu <laughs> Æhm, Der skal sgu være noget mental overskud Til at kunne lave en større ændring i dit liv mm. Så hvis du er øh, ekstrem karrieredreven, eller hvis du er øh, nybak forældre, eller en eller anden, anden større begivenhed i dit liv, jamen så er det måske ikke tiden til at gøre det. Nej. Øh, og nu spurgte du, når de kommer til mig, om jeg kan gøre noget, for det at investere i en personlig træner er også øh, det er noget, du bruger penge på, så du vil gerne have noget ud af de penge. Men er, du, er, du, er det hæpper du? Eller, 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 eller sådan... Fordi nu, ser man jo alle de andre personlige trænere, mm. som, altså nogle af dem, som vi måske ikke nævner navnet på, men som har fået lidt kritik og sådan noget, ikke? altså er de mere bare sådan, de, de hæpper bare lidt, der kommer med gode ord, og så laver man lidt et hurtigt program. Og så, jeg kan øh. ikke, øh, jeg, jeg ved ikke, hvad de andre laver, jeg fokuserer bare på min egen tallerken, som mm. man siger. Jeg, øh, jeg vil mene, jeg coacher, ja. så jeg, en af de ting, jeg tog med fra min universitetstid, som har hængt virkelig meget ved, er at den eneste måde, du behandler folk ens på, er ved at behandle dem forskelligt. Mm. Så det handler om at finde ud af, hvad er det der, hvad er din problemstilling, hvad er dine udfordringer, og hvordan får vi dem løst? Og har vi været, eller har du været for overambitiøs øh, i dit mål, i forhold til, hvor du egentlig var i mm. dit liv? Mm. Og så må vi bare rette til. Det kan, godt, det kan godt være, at målet er at tabe 20 kilo, for eksempel. Men hvis du kun er et sted, hvor at hvor 5 kilo måske virker øh, som nærmest uoverskueligt, Jamen, så er det jo en kæmpe sejr at tabe 5 kilo. Mm. Men det virker ikke så, som en så stor en sejr, hvis målet egentlig var 20. Mm. Men er det vigtigt for dig at ramme 20 i år, eller bare komme 20 kilo inden for måske 2-3 år, og mm. så holde de 20 kilo af din krop i resten af dit liv? Hvad er så, som kosten hjælper du med der? Øhm, eller er det er bare en kostvejledning. Hvad, øh, fordi, altså, jeg har et sådan problem se, øh, seriøst problem med slik <laughs> altså, sådan, jeg, øh, Lige så snart der, jeg ved der er slik i hjemmet mm. Så går jeg fuldstændig bananas ja. altså, sådan, Det er sådan en Åbner en brug slik Og så er det bare haps haps Og så, så er den væk ja. Hvad, øh, hvordan, hvordan kommer jeg væk fra det? Altså fordi at Min, øh, min forlovede hun kan godt finde ud af at have slik i hjemmet mm. Men når jeg ved så at hun har købt slik Så begynder jeg Så gemmer hun det Okay. Og så begynder jeg, altså, så fanger jeg mig selv i at rende rundt sådan, og lede efter det. <laughs> du ved det, det stikker <laughs> helt af. Ja. Altså, jeg, tror, at... Øh, hvorfor må du ikke spise slik, for eksempel? Øhm, fordi at jeg, øhm, jeg binger det. Ja, og hvad skal jeg har noget, rent binger? faktisk, rent faktisk har jeg... Jeg har, nok, jeg har lyst til slet ikke at spise slik, fordi jeg kan mærke, at sådan, jeg, jeg sådan, det gør ikke noget godt for min krop. Mm. Jeg kan mærke, at det, er sådan, det jeg vågner ikke op dagen efter, at jeg har spist en masse slik, og har det lige så godt, versus hvis jeg har spist mega sundt og ved ude at løbe en tur. Og, altså, du sådan, jeg vågner op med en anden energi, ja. og det er den tilstand, jeg godt vil være i. Hvor meget vil du gerne være i den? Jamen, jeg vil rigtig gerne være i den, ikke? Men, men, det, men det er stadig den, her, det er stadig den her, mentale, ja. det her mentale træk her, der er i mig. Og, og det, er sådan en, øh, det er sådan en afhængighed, nærmest. Ikke? Jeg tror, at i, i det tilfælde, når når man bliver ved med at gøre det, så er det fordi, at øh, alternativet er, ved ikke at gøre det, er ikke, gevinsten er ikke stor nok. Nej. Følelsen, du beskriver, er ikke, øh, fylder er ikke nok ind i dig til, at du i stedet for, du, det lyder ikke til, at du kan tage et eller to stykker slik, hvilket der er intet er galt i jo. Nej. Altså, man bare kan lige smage på, på sit yndlingsslik, mm. og så lade resten af skålen eller posen ligge, det der er der intet galt i. Mm. Øh, det der bliver udfordring er hvis du ikke kan spise et stykke man skal spise en to tre poser det her ja, <laughs> ja. Øhm, så bliver du nødt til at finde ud af med dig selv hvad er det hvorfor er det jeg skal lade være med at spise det slik? ja og det er jo nok fordi at jeg jeg gerne vil, øhm, vil have det jeg ærger mig over hvis jeg øhm, øh, for eksempelvis, hvis jeg tager på druk for eksempel mm. altså hvis jeg tager ud og drikker så ved jeg godt, at når jeg tager ud og drikker, så ved jeg godt, at dagen efter kommer jeg til at have det sindssygt dårligt. Ja. Um, og det er jo ikke det samme som at spise slik, men jeg kan bare mærke, at jeg, jeg fungerer ikke lige så optimalt Nej. på slik, som jeg gør på guldhår. Altså, du er sådan, <laughs> du er, ikke? Ja, og hvor ofte drikker du? Og går altså, jeg går det, ud fra, at du går ud med nogle venner og drikker? Ja, altså, det skår skåret ret meget ned, så det er nok sådan en, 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 en gang om måneden, får den en, en skæld, Og når du går ud og drikker, hvorfor går du så ud og drikker? Det er jo fordi, det er det, det, det sociale. Ja. Altså, jeg sidder ikke derhjemme og drikker alene. Nej. Det, så, så, det, så det, så det er op... et tidsspråg, <laughs> <laughs> så, jeg Så nu opvejer det at være social med dine venner, og drikke nogle øl, eller hvad det er, I drikker, øh, de tømmer man, der er dagen efter? Jamen, det er jo så sjovt, fordi det er jo det, det ikke rigtig gør. Og det er jo også lidt, jeg kan mærke, at efter en gin og tonic, mm -hmm. så stiger lysten til den nummer to, og villigheden til at tage nummer to stiger også. Så det er sådan et, det er sådan en ondt spænd, og sådan for mig, når jeg ikke har den der stopklods der, så er jeg bare, kender jeg mig selv godt nok til, at jeg, sådan, hey, jeg er nødt til bare at være sådan ultimativ, og bare sådan sige, sådan, fuck no, jeg drikker bare ikke, fordi at jeg, mm. jeg, kan simpelthen ikke, jeg kan simpelthen ikke styre det. Men jeg har også noget... Øh, sådan en historie, der gør at jeg ligesom min omgang med alkohol. Jeg har været DJ i mange år, ja. så jeg har været vant til at stå bag en DJ-pult, at, øh, når man står og spillede, så kom der en er ind op og sagde, men, hvad, hvad, for nogle flasker skal du have? Ikke? Så kommer de op med to flasker. Altså, du så for, for okay. mig har det bare været sådan all or nothing, så det, jeg tror også, jeg skal sådan omskoles på en eller anden måde. Ikke? Men det er jo også, kan jeg sige, så generelt, hvis vi generelt kigger på vores alkoholkultur i Danmark, jeg tænker også som, som personlig træner, må man også tænke, Jesus Christ, vi har et ret vildt forhold til alkohol i det her land. Ikke? Bestemt, men, øh, ja, men... du selv drikker. Jo, men det er jeg også kun med venner. Ja. Og det er så meget sjældent. Mm. Øh, men det er ikke fordi der er noget Som sådan galt med, med alkohol Og det kommer også igen an på Jamen hvad er det jeg prøver at opnå Hvis jeg prøver at komme i form mm. Jamen så kan jeg godt finde ud af at sige nej til alkoholen Fordi så opvejer øh, mit mål Meget mere end det at drikke Et glas rødvin eller en gin tonic mm. Eller syv Sammen med, sammen med vennerne mm. Fordi det her, det er jeg kan altid få den gin tonic Ja Den løber ikke nogen vej ja. Men det at komme i form det har jeg måske sat mig et bestemt mål om, det vil jeg gerne i år, fordi jeg skal x, mm. hvad jeg skulle på en fed sommerferie, eller jeg skulle giftes, eller, altså hvad end det nu måtte, måtte være, derfor vil jeg gerne i form, så det opvejer den øh, hurtige, øh, det hurtige fix af at, at, at drikke med drengene. Ja. Jeg tror det er det her med, at, at man sådan på en eller anden måde skal sådan have nogle, for mig at se, har det altså hjulpet mig at have nogle, nogle ambitiøse mål, for hvad det er, jeg gerne vil. Og jeg mm. tror også måske, at mit, mit mål omkring at komme i form, er måske ikke ambitiøs nok. Altså, at jeg, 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 jeg har det ikke nok for øje, at, at være, være ambitiøs omkring min træning, eksempelvis. Nej. Det er derfor, jeg... Det betyder Kom. ikke nok for dig. Du Nej. har for mange andre ting, og det er jo det, man sådan, jeg hjælper med at, at sætte i perspektiv for folk. Mm. For folk, der kommer til mig og betaler mig penge, de har besluttet for, at, at sundhed og, og træning, og om det er på om det er sådan en sundhedsaspekt, eller om det er bare, at sådan, ligesom at vi, vi kender alle de 50-årige, der kører en meget, meget dyr cykel, og alt grad skal være. Det er jo det hobbyplan, mange unge er på med træning, at de bruger faktisk ret mange penge på at styrke træne, ja. kosttilskud og personlig træner og det ene og det andet. Øh, så for nogle er det også bare, at, at hobbyen betyder så meget for dem, fordi det giver dem så meget glæde i mm. deres hverdag. Men der er man ligesom kommet til en realisering, at der skal gøres et eller andet og nu har jeg været, nu er jeg klar til ligesom at lægge en indsats. Mm. Og ikke før du er klar over for dig selv, er klar med dig selv om at, jamen, nu vil jeg altså gerne lave en ændring. Nu den her øh, mave, far, mave, som du kaldte den, mm. er simpelthen blevet for stor. Og nu nu kan jeg ikke mere. Mm. Og jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Så nu søger jeg hjælp eller nu gør jeg aktivt noget fra i morgen eller på mandag eller hvor end, nu der er jo mange, når det skete, det skete for mig selv, øh, jeg var på og vejede omkring 115 kilo eller sådan noget. Så nu vejer jeg 93, så jeg tabte mig dengang. gang. Mm -hmm. øhm, jeg har også fået på nogle antidepressiver og sådan noget, så det gjorde også, at jeg tog ret meget på. Ja. Men generelt også, når man er på antidepressiver, så er man jo ikke ligefrem den mest aktive type, højst fordi man godt kan lide at sidde ned og slappe af og sådan noget. Okay. Øhm, og så det kombineret med alkohol og ligge i sengen og spise pizza. Ja. <laughs> Gør, så tager man på, ikke? <laughs> ja. Hvad hedder det? Men øhm, det, der ligesom øh, hvad hedder det, skete dengang, det var, at jeg, jeg tabte mig 20 kilo, men jeg kan huske, at det, det der startede, det var, at der var en på Roskilde Festivalen, og det var sådan noget i 2012, så sagde til mig, hold da du har godt nok lagt dig ud. Og det var første gang, øh, der var nogen, der rent faktisk havde sagt til mig, og jeg, jeg vidste det rent faktisk ikke selv. Altså, jeg tror, der der sådan når de kigger sig selv i spejlet, så kan de ikke se, eller sådan, fordi når man tager på, så sker det jo så langsomt. Altså, så du vender dig, du vender der bare til at se din krop, mm. og så øh, lige pludselig, så går det op for en, wow, ja. der var sgu lige 20 kilo, ja. altså øh, for, for, meget der, ikke? Hvad tænker du, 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 der, det er rent faktisk noget, vi har snakket om i podcasten her før, sådan, kan man, kan man sådan sige til folk, sådan, hvis man nu har en ven for eksempel, der har taget på, eller mm. hvor man bliver sådan lidt, nervøse for for deres sådan, velvære. Ja. Kan man sige noget til folk? Ja, sagtens. Synes du det? Ja, men ikke ligesom han gjorde det. Nej. Man kan spørge, hvordan de har det. Ja. Fordi det er jo ofte et tegn på, at øh, hvis det begynder at blive, altså hvis du bliver meget større, end de har set ud i, i mange år, så er der en eller anden, der har været en eller anden ændring i livet, mm. øh, som måske har gjort dem ked af det, eller gjort dem inaktive. Mm. Øh, og det, når jeg siger, ja, det kan man godt, så mener jeg ikke, at man kan sige, hold da op, Lyd, du har lagt dig ud, men det er at spørge, hvordan de har det, og spørge lidt ind til deres liv i stedet for. Og, øh, tror, om, du, sådan, tro, tror du generelt, at sådan overvægtige mennesker, de, de, har sådan, de ikke er helt så glade, som de kan være? Øh, det er et farligt spørgsmål. Ja, det er meget. <laughs> men jeg vil sige, folk, der, som du gjorde, tog det på over en, en overrække. altså du har ikke altid været overvægtig, så derfor har der været en eller anden, og der, der er er har været en eller anden trigger. Der har været et eller andet, der gør, at okay, lige pludselig så tager du 20 kilo på. Hvordan, hvordan pokker det? Kan det være? Mm. Øhm, og no, nogen tager det på over altså mange år. De kender mm. de der fædre, der bare... Hvis vi ser gamle billeder af dem, fra da de var øh, 30 år... Og, så får de børn. Og, ja, og så... dum, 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 dum. <laughs> øh, og der er det jo børnene, der måske gør, at, at, at de uh, slapper mere af og er mindre aktive, fordi at det er rende rundt efter børnene, mm. måske bliver, bliver udmattet. ikke øh, så det behøver ikke være, at der er sket noget dårligt. Nej. Men det, men det sjove er, at man... Du ved, dem, dem, jeg, dem som siger... Nu har jeg altså ikke mødt nogen, der siger det her, men man har jo set det på de sociale medier, at, at hvis man er overvægtig, så kan man sagtens øh, have det godt. Og det, det, er jeg helt enig i. Men jeg tror bare ikke, at du har det lige så godt, som hvis du ikke var overvægtig. Mm. Altså sådan... Øh, den der mere sådan lethed man har i kroppen når man ikke vejer for meget. Ja. Altså det det, det, det er svært at forklare fordi jeg har, ja. jeg har jo oplevet det her med at veje for meget og så kom ned i den vægt jeg er nu hvor jeg føler mig let, at jeg kan sådan bevæge mig nemmere og du ved det er bare sådan rar, ikke? Altså Men hvis de ikke har været ned i den vægt. Ja, så, så, så de har ikke det referencepunkt. Nej. Så selvfølgelig kan det have det godt og du kunne garanteret også godt have det bedre end du har det nu, og det kunne jeg også. Men vi ikke den grund til at vi kunne have det bedre, er måske ikke lige så obvious. Nej. Og, og vi får den heller ikke spyttet i hovedet hele tiden, som folk, der er overvægtige måske gør. Mm. Æ, de føler ofte måske, at folk kigger meget på dem, eller der kommer nogle grimme kommentarer, eller hvad end det nu kan være. Mm. De kan måske godt mærke, at de er overvægtige. Men samtidig så har de heller ikke referencepunktet i, hvordan det føles at være lettere, 20 kilo 50 kilo Fordi vi er, jo ikke, vi er jo ikke skabt til at være overvægtige. Altså, det, det tænker jeg ikke umiddelbart, hvis man kigger på den menneskelige sådan mm -hmm. fysik. Altså, det er jo ikke, det er jo ikke vores nulpunkt Nej. at veje for meget. Altså, sådan, vi er jo skabt til at løbe, løbe rundt og fange vores bytte, og, og sådan, hvad er sådan, generelt være i kalorieunderskud, som, ja. som mennesker tænker, jeg, ikke? Eller hvad? Jo, men alligevel, så ser du børn, der alligevel går til fodbold og er, er overvagt er, men er, der, er, det ikke Men er det ikke forskellen på sådan noget, børn og, og voksne til sådan noget valbefedt? Der er sådan noget kinetisk i det? Altså når valbefættet begynder at bevæge sig op i voksenalderen, altså så er der, eller sådan, de der mennesker, der siger, jeg, jeg, jeg er født sådan med store knogler, mm -hmm. eller du ved sådan, jeg kan ikke gøre for det, det er mine gener. Øhm, altså, er, det, er der nogen, der bare ikke kan tabe sig, eller kan, kan alle tabe sig? Øh, der er helt sikkert nogen, der har nogle rigtig store udfordringer med ja. det, men selvfølgelig kan alle tabe sig. Kan ja. de tabe sig lige meget? Det tror jeg ikke, og jeg tror lige så meget, at, at dem, der altid har været overvægtige, er også meget en miljøting. Mm. Det er dem, deres øh, forældre er måske overvægtige, eller de har bare ikke sendt dem nok til sport, eller fodret dem øh, med den rette mængde mad. De kan sagtens have lavet den i godsøjen rigtige mad, men mm. de har måske bare lavet dem øh, spise til de sprækkede. Mm. Hvordan, øh, hvis, man nu skal, hvis man nu skal starte med at træne, hvordan skal man så gøre det, hvis man nu ikke har råd til at komme ned hos Morten M NPC VIP Services mm. på Islands ja. øh, hvordan, hvordan, hvordan griber man det an? Jamen, øh, man melder sig ind i et mm. og så har man måske bare set en YouTube-video, eller TikTok, eller instagram opslag fra Morten Og øh, <laughs> øh, der ligger jo simpelthen så meget information derude, og øh, gratis træningsprogrammer og altså introduktionsvideoer, jeg skal komme efter dig fra mig og alle mulige andre, så information er der er der nok af, og det kan også være ekstrem overvældende, men egentlig så er det jo egentlig bare at komme ned og, og, og gå stille og roligt i gang. Mm. Man kan jo eventuelt gå ned i den lokale fitness World, og købe en, en en lille instruktionstime, hvis man er helt på bare bund, og så derfra begynder at søge lidt på nettet, men jeg tror, de de fleste der træder ind i et, i et træningscenter har en idé om, hvad, hvad, de forskellige maskiner måske træner, og så bare gå i gang. Mm. Bedste øvelser? er det for Du må have nogle favorites. Øh, okay. selvfølgelig har jeg det. Fordi jeg er jo sådan en type, jeg sætter mig derover og så, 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 frygter jeg at lægge det, Så det, det kommer desværre i øjeblikket, hvis jeg skal være helt ærlig kun en gang med anden uge, eller så. Ja. <laughs> Fordi at, at hvad var det? Det var Anders går jeg havde hentet. Han sagde, at mm. der, der er biceps, og så der er der biceps, og så der er der biceps. Ja. <laughs> du ved, ikke? Øhm, jeg vil sige, at øh, der findes mange få dårlige, dårlige øvelser. Så kommer det jo egentlig bare ned til, til præference, hvad man godt kan lide. Men jeg vil sige, at en, en god øvelse for, sådan, for mig er ofte en, som er øh, bænkpres. Mm. For jeg godt kan lide at lave den. Men den er også det er også en god øvelse til både at løfte tungt i og løfte i alle forskellige rep-ranges, så det er nemt at lave progression i. Enten tage flere gentagelser med den samme vægt, eller tage mere vægt med samme gentagelser, mm. som egentlig er essensen af Det, er, Det er at få fremgang med styrketræning, er at løfte samme vægt for flere gentagelser, eller løfte samme gentagelser med mere vægt. Så hvis man gerne vil have, okay, hvis jeg nu gerne vil have store muskler, er det så lav vægt mange reps, eller er det omvendt? Der er ikke sådan, du kan sådan set øge muskelmassen ved alle gentagelses, eller rep ranges, mm. som det jo så fint hedder på engelsk. det vigtige er egentlig bare, at du kører tæt til udmattelse. Så inden for det, vi kalder de fem effektive reps, som er, hvis du tager et sæt af ti, jamen så er de fem første og du rammer failure, altså du kan ikke tage flere end 10 mm. i bænkpres for eksempel, jamen så er de fem første gentagelser, jamen der stimulerer du faktisk ikke nok musklen nok til, at, at den vokser så større. Men når du så kommer ind til de fem sidste gentagelser, så er det rent faktisk der, at du gør nok skade, og, og det rent faktisk resulterer i, at din muskel bliver større. Så Jeg kører sådan noget øh, øh, 10-15 gentagelser i fem sæt. Mm -hmm. Er det sådan, er det korrekt? Er det, en, er det en rigtig måde at gøre det på? Hvad, hvad siger træneren herovre? Øh, det kommer an på. Mm. Det kommer an på, hvor mange øvelser du laver. Det kommer an på, hvor mange øvelser du laver til den specifikke målgruppe. Det kommer an på, hvad dit mål er. Det kommer an på mange ting. Men øh, range er helt fin 10-15. Mm. Super god range Okay, en, en standard sådan, træningsdag for mig, det er, okay, jeg står op, mm. så er jeg i træningscentret klokken 7 om mm. morgenen. Altså det, med, det det kan vi selvfølgelig også lige snakke om. Altså, sådan, er det det rigtige tidspunkt, jeg træner på? Øhm, men så kører jeg som regel, fordi jeg har ikke tid til at være der en time. Nej. Så sådan tre kvarter er fint for mig. Så kører jeg 5 til ti minutter på en cross trainer mm. med sådan ret højt øh, hvad hedder det, styrkeniveau. Ja. Altså, så den er tung og ja. får forbrændt 100-150 kalorier for en lille bitte sweat on, mm. så fordi jeg, jeg, gider ikke at gå i badet over, så jeg sådan prøver sådan ikke at blive sådan helt drenched, fordi ja. så, kan man tage på arbejde bagefter. Ja. Og så kører jeg måske nogle, noget bænkpres i, maskiner, i en maskine, mm. hvor jeg kører fem sets, 10-15 gentagelser, som regel på sådan noget ja, ind, indtil failure. Ja. Så de første 15 sets kan jeg jo nærmest klare uden problemer, mm. og så næste sæt Kommer jeg måske til 14, næste sæt 13, 12, 11, og så en 10 eksempelvis. Ja. Ja. Og så går jeg måske til en, øh, en ryg, hvor jeg hvad hedder, det, hvor jeg trækker ned af ja, pulldown. Mm. Og så går jeg måske til nogle, øh, nogle siddende benpres, for eksempel. Ja. Er, det, er det fint? Ja. ja. Så det er du øh, også fem sæt i de to andre øvelser? Ja. Så. Det er jo sådan tre kvarters Ja. hyggeligt, effektivt arbejde, og så en uh, præcis sæk bagefter. Jeg spiser ikke morgenmad. Hvor mange gange om ugen gør du det? Tre gange. Fint. Øhm, så for det første, bryst og ryg, det er to modsatrettede bevægelser, så du træner sådan set alle musklerne i overkroppen, og du træner dem lige meget. Mm. Det er altid en, en god start, ja. at du får trænet, du har sådan en, en til en ratio med, at du presser en gang, og du trækker en gang. Mm. Bare sætmæssigt. Så du har fem sæt bænkpres, for eksempel, og du har fem sæt på down eller row. Ja. Og lidt det samme for benene. Så laver du benpres, fem sæt. Mm. Så vil jeg måske også lave. det er meget forlov, mm. balle. Så vil jeg også lave noget baglov, for eksempel. Så måske køre en fjerde øvelse. Ja. Okay. Øh, hvis du gør det tre gange om ugen, så er det sådan set 15 sæt per muskelgruppe, hvilket er, er egentlig ret meget. Mm. Så man kunne godt skære et sæt eller to af, for at du kan nå den fjerde øvelse. Okay. Så jeg måske bare kører tre, fire sæt, og så bevæger mm. mig videre. Okay. Ja. Det er måske så, meget godt, ja. ja. Og så når du laver bænkpres den ene gang, så laver du skulderpres den anden gang. Mm. Fordi du lavede pull laver den ene gang, så laver du row den anden gang. Så hele tiden prøver at bevæge sig sådan imod hinanden? Ja. Okay. That is noted. Uh, hvad hedder det? Hvad um, hvad så med sådan noget som kosttilskud? Fordi nu er jeg jo så begyndt at spise... Uh, det er jo, hvad det hedder, det der er det eneste, der er... Uh, kreatin. Kreatin, ja. Og der var ren faktisk, der der begyndt at ske nogle ret vilde ting, efter jeg begyndte at spise det, fordi det blev blevet meget stærkere. Før jeg spiste kreatin, kunne jeg tage 15 armbøjninger, og der, følte jeg sådan, at jeg var sådan i okay form. Nu her efter jeg begyndt at spise kreatin, nu, nu kan jeg tage 30 armbøjninger. Altså sådan i, i streg. Hvad foregår der? Så kreatin er jo et af de få kosttilskud, som sådan virkelig virker. Øh, og det er et, som man nok kan høre på dig, et præstationsfremmende middel, som er lovligt heldigvis. Mm. Og det er jo noget, vi egentlig får hver dag igennem kød og så videre, men vi supplementerer med det, således at, at vi kan danne mere energi i musklen. For det hjælper egentlig til den øh, ATP-produktion, der sker inde i musklen, som basically bare er den energi, musklerne bruger. Mm. Og når den får fyldt lageret op, basically inden for en måned af at tage 3 til fem gange om dagen, Øh, så har du den fulde effekt. Og det er derfor, at du inden for den første måned kan se, okay, jeg bliver måske lidt stærkere. Får man større muskler også? Ja, fordi at hvis din præstation bliver bedre, som jeg sagde, den måde, din muskler vokser på, er, at du tager den samme, de samme kilo for flere gentagelser, eller du tager øh, de samme gentagelser for flere kilo. Hvis du tager 15 armbøjninger med din kropsvægt, og du nu tager 30, så har du taget den samme vægt for flere gentagelser. Mm. Og det er kreatin, der hjælper med det. Så indirekte, så hjælper den egentlig med at få større muskler, fordi mm. du præsterer bedre. Giver det mening? Ja det, ja, det kan jeg mene. Så, så kreatinen giver ikke dig nødvendigvis større muskler, men den er præstationsfremmende, og når du kan præstere bedre, så får du større muskler og stærkere muskler. Hvad så med pre-workout? Så forskellen på kreatinen og pre-workout, som jeg tror, folk nogle gange mixer lidt sammen, er, at pre-workout, som ofte egentlig bare er et koffein øh, kosttilskud. Der er nogle andre ting i. Men ja. egentlig, det har en, en akut øh, virkning, ligesom en kop kaffe eller en energidrik mm. har. Øh, og også præstationsfremmende sådan set. Men der får du ligesom en akut effekt, og kan være rigtig fint, hvis du øh, træner kl. 7 om morgenen, når du føler, at du har lige brug for at, at vågne helt. Ja. Øh, ja. Hvor kreatinen, fordi at, at musklerne skal have læret øh, den her ATP op, jamen så, øh, så, tager det ikke, så har det ikke en akut effekt, men det har en, en længerevarende effekt. Mm. Øh, men koffein generelt, jeg, jeg tror ikke så meget på de her pre-workout øh, kosttilskud. Man skal bruge koldt bad stedet Det kan man <laughs> <nok>. <laughs> Hvad hedder det? Er der, andre sådan, er, der, er der andre kosttilskud? Er der nogle hacks, som jeg kan gøre brug af? Udover øh, ud uh, the juice. Ja, jeg vil sige, <laughs> altså, det mest potente er kreatinen udover the juice. Ja som er lovligt. Øh, er det juice lovligt? Nej, nej. nej, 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 okay. <laughs> nej, nej, nej. Øh, men sådan af de lovlige ting, så er, er, den mest potente, og nok det største hack, du finder. Proteinpulver øh, proteinpulver også nej, nice, som jeg kunne høre, du, du drak efter træning. Ja. Øh, proteinpulver i sig selv gør jo ikke altså noget. Om det var, om du stod med en, en, en tun ude i omklædningsrummet og spiste den for at få protein efter træning, eller om du tager en proteinshake, kan sådan set være være lige god, eller om du venter... Det er venter. bare så dejligt let, ikke? Det er mega let, og smager godt. Ja. Øh, om du så venter med at få protein, til du kommer her herind på, på kontoret, og spiser øh, 350 gram skyer, eller 250 gram skyer, mm. så får du også noget protein, og det virker også lige så godt, som proteinpulveret. Så der er ikke noget protein, der er bedre, eller hvad det er det? Det er ikke bedre at drikke proteindrik, for eksempel. Det bliver ikke nemmere optaget, eller et eller andet. Eller... Øh, nej, i sådan det store billede, så handler det mere om, om du får... Den mængde protein på daglig basis, som du skal have. Hvor meget skal jeg bruge, hvis jeg er sådan en, næsten to meter høj, mand? Du skal bruge 1,6 til 2 gram per kilo kropsvægt. 1,6 til 2 gram per kilo Okay, så det vil sige, at jeg skal bruge 180 gram protein om dagen? Okay, så men det er... Men er... igen, så, tager man, så er det også, fordi man vil... Det behøver den almindelige dansker ikke nødvendigvis. Men hvis du gerne vil... Bulke. Ja, hvis du gerne vil have muskelmasse eller vil holde, hvis du gerne vil kotte, mm. altså fjerne fedt med, man beholder så meget muskelmasse som muligt, så vil du gerne indtage en, en høj mængde af protein. Mm. Og der er den her range sådan relativt høj i forhold til, hvad den almindelige Ja, Det er sjovt. Jeg, før jeg fandt ud af det der med gluten, der øhm, øh, begyndte jeg også at øh, jeg læste en bog, der hedder The For Our Body, med, mm. med Timothy Ferris. Jeg har ikke læst den hele, det er sådan en Og der nævner han jo også bare, altså hvis du gerne vil være stærk og have det godt kropsligt, så det er bare protein, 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 der skal være sådan en kvalitetsprotein. Så tænker jeg, okay, det er råd jeg prøver jeg at begynde at tage, så jeg begynder at indtage meget mere protein. Jeg begynder at spise rigtig mange æg om morgenen, og nu er der så lige alt det med PFAS og sådan noget. Så nu skal man passe på med det. Man skal passe på alt, ikke? Æ, men tun og fisk og fiskefrit eller godt øh, oksekød og mm. alt sådan noget her, ikke? Og jeg har aldrig sådan... Jeg kunne også virkelig mærke en forskel. Efter jeg begyndte at spise meget protein, jeg begyndte jeg at få det bedre. Jeg begyndte at tænke klarere, Jeg at og øh, have mere energi, og sådan føle mig mindre sulten længere tid ad gang. Ja. Altså, der gik lang tid før, jeg blev, blev sulten igen. Og det kommer altså fra sådan eks-veganer som mig, ikke? Der, der, har hvad hedder det, prøvet at leve, leve vegansk i, i, et år, ikke? og der troede jeg, at jeg havde det godt. Men jeg har bare fundet noget, at, at kød, det gør bare noget godt for mig. Ja. Proteinerne gør et eller andet godt for mig, specielt når man træner, kan jeg mærke. Mm. Altså, jeg tror, min krop vil falde sammen, hvis jeg hvis jeg ikke indtog så meget protein, som jeg gjorde, mens jeg træner så meget. Så meget ja, som det bestemt. Var, det hjælper jo med, at du restituerer, og dine muskler er klar til at træne igen. Mm -hmm. Og nu siger du det her med, at du var øh, ikke sulten i så lang tid. Der er også en større mæthedsværdi mm -hmm. øh, i protein. Så når du indtager noget protein, jamen så fylder det også mere. Hvad, hvad med sådan noget som, at øh, nu træner jeg om morgenen? Mm -hmm. Hvad er din holdning til det? Det synes Eller... jeg bare, du skal blive ved med. Er der ikke et, et tidspunkt på dagen, der er sådan, okay, det her, det er det bedste tidspunkt på dagen? Eller, eller hvad siger forskning? Øh, jeg ved faktisk ikke, hvad forskningen siger på... Øh, jeg tror, der er lavet nogle studie på, øh, hvornår det er bedst at træne på dagen. Mm. Men øh, igen, så kommer det altid ned til, hvad du hvad, du kan, hvad der passer ind i din hverdag. Mm. Og du kan altid vente dig til at træne om morgenen. Der er ja. helt sikkert nogen derude, der nok... Føler i hvert fald, at de ikke kan. Der er så meget B-menneske, at det der med at træne klokken syv, altså deres krop fungerer bare ikke. Det havde jeg heller ikke troet for tre år siden, at jeg ville gøre, men så, så fik jeg to børn, der ja. begge to valgte en periode at vågne klokken halv så, fem. Så er det jo nemt nok. <laughs> Præcis, så har du været op nogle timer. Ja. Så, så jeg tror, at, at det handler mere om at, at finde ud af, hvordan det passer ind i ens hverdag, end hvad der er bedst øh, ud fra forskning. Fordi det er klart, at den træning, øh, du får mindst ud af, det er den, du ikke laver. Mm. Og hvis du kan komme afsted i 45 minutter, en time om morgenen kl. 7, mm. kontra slet ikke at komme afsted, fordi at, jeg har fået at vide, at det er bedst kl. 3 om eftermiddagen og træne. Hvor mm. Hvor alle andre også sådan noget at træne. Men øh, du, øh, du har altid lidt for meget arbejde, og du skal lige hente dine børn, så du kommer faktisk slet ikke afsted. sted mm. Så er det lidt bedre at få trænet klokken 7 om morgenen. Så det her med træning, det handler om at få skabt nogle rammer omkring en, som er sådan til at, altså nogle vaner, som er til at overholde, og få til at blive til vaner. Og ja. Det gør man vel kun ved at gøre det rart, tænker jeg, eller sådan, at gøre det... Kig på, på, hvor man er, og hvad ens målsætning er, og lad være med at gå fra 0 til 100. Mm. Altså, øh, og, og acceptere at, at sådan tre træninger om ugen er faktisk rigtig, rigtig fint. Mm. Øh, og dem, der går rigtig meget ved det, de træner selvfølgelig mere, men det er jo, fordi det står højere på deres prioriteringsliste. Mm. Øh, så det kan godt at man ikke kommer til at ligne Thor, men man kommer måske til at kigge sig selv i spejlet og tænke, okay, det, det var det var bedre end, øh, end den tidligere version. Ja, og man kommer måske til at være i stand til at øh, få lidt mindre skader, skade og lege lidt bedre med sin børn. Øh, ja, generelt bare have det lidt bedre i sin krop, være i stand til at, at gøre nogle spontane aktive ting mm. i stedet for at, at altid trække en fiber. Ja. Øh, <laughs> Når man, når man laver en eller anden spontan fodboldkamp, eller hvad pokker det nu kan være, ikke? Helt hvad, hvad, hvad er next up for dig i forhold til, det er jo sådan et content-univers, du er i gang med at bygge dig på de sociale medier, og du har lige startet dit eget center op og sådan noget. Hvad, hvad, hvad står den på for Morten NP? Øh, jamen, den står sådan set bare på, at øh, bygge en, øh, en stor og sund træningsforretning, hvor jeg kan hjælpe... Øh, Både øh, meget, meget få mennesker, rigtig, rigtig meget, og mange mennesker en lille smule. Mm. Så contenten, der ryger ud, er for, at øh, jeg vil gerne kunne øh, om nogle år, 5 øh, til ti år, gå ind i hvilket som helst ringcenter og øh, vide, at jeg er noget simpelthen nået ud til så mange, at der er nogen herinde, der har fået et eller andet tip af mig, uanset hvor end det er i Danmark. Jeg er. Og så er der en gruppe mennesker, som øh, kommer ned til mig på Islands Brygge eller arbejder med mig online, som jeg har gjort en stor forskel for, fordi jeg kunne hjælpe dem. En til en. Det er fedt at hjælpe folk på den måde, er det ikke? Meget. Ekstremt givende. Altså for, altså, og, og folk, der går ikke går all in, men, men, men folk, der har succes med det, altså de, er jo, de er jo sindssygt glade, kunne jeg forestille mig. Ja. Jamen altså, øhm, med det, i morgen, så tror jeg, jeg vil sige øh, tak, fordi at du, øh, du gad at kigge forbi. Det var mega fedt at snakke med dig. Selv tak, og tak jeg for, for invitationen. Jeg håber, du har lyst til at komme forbi en anden gang og snakke øh, træning. Det er tak, i hvert fald jamen. noget, jeg sådan selv er ret glad for at snakke om, så øh, fedt. fedt. Tak fordi du gad at kigge forbi. Tak for det.